Han blev fascineret af den tanzanianske musikkultur og vendte tilbage i flere omgange, blandt andet for at gå i lære hos Gewasi Kangwina, en gammel danser, musiker, sanger og instrumentmager fra Sukuma-stammen. Inspirationen bredte sig også på Djursland, og flere af Sanders venner lagde ruten rundt om Bujumbura, den landsby, som Gewasi Kangwina bor i Tanzania. Her florerer den gamle håndværksmæssige kultur, og nogle af djurslænderne medbragte også færdigheder, som tanzanianerne kunne bruge til noget. Uffe Harms, musiker fra Emmelev Showband, kunne således lære Sukuma-folket styltedans. Stylterne har man dernede, for børnene arbejder som hyrder ude i marken, og når de ikke kan se deres kvæg i den lave bevoksning, ja, så skærer de sig lynhurtigt et par stylter for at komme op og få bedre udsyn. Men styltedans, det var noget nyt. Sidste efterår inviterede djurslænderne Gewasi Kangwina til Danmark for at lave et intensivt musikseminar. Der blev arbejdet hårdt i 3 måneder, men der blev også tid til at optræde rundt om i landet og i Norge. Gewasi Kangwina er en lille gammel skaldet mand, som har været musiker hele sit liv, ligesom hans forfædre har været det. Han kunne ikke lide kulden i Danmark og var pakket ind i lagertøj. Men når han skulle arbejde og fik smidt lagene og fik sit hjemmelavede kostyme på og sine hjemmelavede instrumenter i hånden, ja, så stod man over for et spændstigt, utrolig vitalt og tidsløst menneske, der kunne danse, synge og spille de langt yngre musikere i sænk. Folknyt har haft medlemmer af Utunaduni-gruppen, som djurslænderne og afrikanerne kalder sig, i studiet. Det er Kangwina selv, Uffe Harms, Sander Nielsen, Edwardi Ntami, der er herboende tanzaniansk danser og danselærer, samt Janni Chris, som nu er i Tanzania sammen med Kangwina. Turavira ke mungana, Julia singwana jarere, Tore pura itan vire nama entereo, Ya pinta muarui.
Tulabella Gemunghana. Det er begyndelsen af en politisk sang, som handler om den politik, som der føres i Tanzania, som nu til dags, siden 1961, der er det en socialistisk orienteret regering, der findes der. Der er kun et parti i den regering. Og sangen, den siger, se til, at alt er i orden. Julias søn er Nyerere. Vi er glade for, at TANU, dette parti, giver os udvikling til at slutte alle sorger. Lovene, de siger, at udnytte og udsuge skal man sige nej til. Kolonisterne, de tog afsted fra Tanzania. De har hunset længe nok med os. Du fortalte noget om, at der er flere forskellige slags dansere i Tanzania. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad det er for en slags? Jo, der findes jo forskellige dansegrupper, som per tradition har konkurreret med hinanden, kan man sige, i hvem der kunne udføre de flotteste danse. Og dem, som vi har stiftet mest bekendtskab med, det er hulepindsvinedanserne, nungununguerne. Men vi har også haft forbindelse med en anden slags dansegruppe, som danser med hakker, det man kalder bagobo-gobo. Dansegrupperne, det betyder oprindeligt skinstrimler, fordi de har sådan nogle skørt af skinstrimler, og de danser meget arbejds- og hakkedanse. Og det, kan man sige, er en af de mest populære former, fordi langt de fleste af Tanzanias befolkning får deres føde gennem det at arbejde med hakken. Men hulepindsvinedanseren, det er en særlig slags danser, kan man sige. På den måde, at de per tradition har været dem, som dels beskyttede landsbyen mod hulepindsvinet, som er et dyr, som kan stjæle det forråd, man har opbygget gennem en sæson, og grave det dybt ned i jorden og gemme det der. Og de dansere var specielt udset og havde kundskab til at kunne trænge ned i de huler og fange hulepindsvinene. Hvordan rent fysisk, eller ved deres... Rent fysisk kunne de kravle dybt ned i de gange og finde hulepindsvinene og uskadeliggøre dem. Og det var ikke et ufarligt job, fordi man kunne faktisk dø undervejs. Men samtidig har de også haft en anden funktion i samfundet, i og med, at de ligesom også har stået som dem, der kunne revse samfundet, kan man sige. Og igennem deres dans, som er en meget individuel dans, kan man sige, at teateret kommer også enormt meget ind, fordi at de kunne tage ting og sager i samfundet og vende dem på hovedet og give folk dem i hovedet igen. Og på den måde sådan set være en politisk faktor. Siger Uffe Harms.
ciudad.